Hej, jeg er her i dag for at fortælle lidt omkring, hvordan internethastighed det fungerer. Lad os sige, at du har en fiberforbindelse, der leverer 1000 megabit i download og i upload. Hvis du kører en hastighedstest, f.eks. som den, der er tilgængelig på ttc.dk, er det vigtigt at vide, at vores hastighedstest måler hastigheden mellem din enhed og en testserver ved hjælp af f.eks. din mobil eller computers internetforbindelse. Hvis du kører en hastighedstest og kan se, at din downloadhastighed er lavere end 1000 megabit i sekundet, er det vigtigt at vide, at den hastighed, du har tilmeldt dig, er også den hastighed, der leveres til din router. Denne hastighed deles derefter mellem alle de tilsluttede enheder i dit hjem. Jo flere enheder, du har tilsluttet, jo mindre hastighed modtager hver enhed. Lad os sige, at du har 5 enheder, der bruger internettet på samme tid. En bærbar, en telefon, en spillekonsol, et smart tv og en tablet. Hver enhed vil dele din 1000 megabit per sekund forbindelse, og hver enhed vil dermed få 200 megabit per sekund af hastighed. Derudover er det også vigtigt at vide, at den maksimale hastighed, din enhed kan levere, afhænger af enhedens type og alder. Bruger du en ældre enhed, f.eks. en ældre bærbar eller smartphone? Vi har alle været der. Men ældre enheder kan ofte ikke klare super hurtige hastigheder. Kvaliteten af wifi-forbindelsen bestemmer også den hastighed, din enhed og den modtager. På vores hjælpesider på ttc.dk finder du hjælp og gode råd til, hvordan du kan få mest muligt ud af dit wifi. Vi har også wifi-booster for at få det mest muligt ud af dine trådløst tilsluttede enheder. For at få mere hastighed til hver af dine enheder, vil en opgradering til en højere hastighedspakke hjælpe med at sikre, at flere af dine enheder kan køre med deres maksimale hastighed. Søger du efter flere hjælpevideoer, guides eller vejledninger, så tjek vores hjælpeunivers ud på ttc.dk eller på vores YouTube-kanal.